Her er Peter. Peter elsker kartofler. Peter elsker kartofler så meget, at han har sat dem i hele sin have. Her er Jane. Jane elsker solsikker. Jane elsker solsikker, fordi de kan omdannes til biobrændstof. Og Jane har hørt, at når man fylder biobrændstof på sin bil, så er man med til at standse klimaforandringerne. Så nu har Jane sagt til Peter, at han skal holde op med at sætte kartofler og så solsikker i stedet. Men nu har Peter ingen kartofler, så han går i supermarkedet for at købe dem. Nu er en landmand et andet sted i verden nødt til at dyrke ekstra afgrøder til mad, fordi Peter producerer brændstof til sin bil. Det betyder, at verden har brug for mere landbrugsjord. Men hvor skal den landbrugsjord komme fra? Det vil Peter gerne vide. Regnskoven bliver fældet, og savanne og græsstepper bliver opdyrket for at gøre plads til mere landbrugsjord. Og det er en af de vigtigste årsager til klimaforandringer. Problemet er, at der er mange mennesker som Peter og Jane. Og hvis ikke der sker noget, vil efterspørgselen på biobrændstof til Europa inden 2020 optage et areal, der er dobbelt så stort som Belgien. Videnskaben kalder det indirekte ændringer i arealanvendelsen, men det betyder egentlig bare, at vi forværrer klimaforandringerne. Peter og Jane vil gerne sætte en stopper for, at de biobrændstoffer, der er årsag til denne skade, bliver brugt i Europa. Besøg facebook.com/stopbadbiofuels og hjælp Jane og Peter.